Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video her. Jeg har lavet en video, hvor jeg gik ind ad den dør her før, og det var der lejligheden, den lignede absolut lort. Det var i hvert fald der, den skulle til at fixes. 2 år senere, den er blevet fixet, det tog faktisk 9 måneder dengang, men jeg har ikke rigtig sådan vist lejligheden sådan helt, og den er faktisk heller ikke færdig, fordi et hjem bliver aldrig rigtig færdigt. Man kan altid lave et eller andet om, men der er så småt begyndt at være styr på nogle ting, og nu er der alligevel ikke styr på noget. Som nogen af jer ved, så er jeg jo gået fra min kæreste, og jamen, så er der simpelthen sket det, at der skal ske nogle andre ting med lejligheden nu. Og der er egentlig planlagt nogle ting. Det værelse, vi har, hvor der er walk-in closet, som I kan se her. Det giver ikke så meget mening nu, hvor jeg bare er mig selv. Det skal vi egentlig have ud. Og så skal der være et rum herinde, fordi at jeg har jo boet sammen med min roommate Balder tilbage i tiden, hvor der var noget værelse derinde. Så det kommer jeg til at leje ud til en af mine kammerater. Men jeg har faktisk også lovet endnu en kammerat, han kan bo her. Men til jer, der kender lidt til lejligheden, så ved I måske godt, at det bliver måske en lidt mærkelig ting at være 3 mennesker, der bor her, fordi det ser ikke helt ud til, at der er plads. Men det har vi en løsning på. For lige at køre lejligheden lidt igennem, der ruder sgu lidt og sådan noget der, og det er sgu fint nok. Nu er jeg også bare mig selv, så jeg har ikke lige fokus på lige at få ryddet op, men der er en masse ting, vi skal i gang med. Badeværelset herinde, det er som det er. Det ser ikke så pænt ud herover, så det filmer vi ikke lige for meget af. Og vi har jo så været med til at fikse hele den lejlighed, og det der basalt set er blevet lavet på den, det er, at vi har fået slebet gulvene, lakeret dem. Det er blevet gjort i hele hytten. Så har vi så reddet alt tapet ned og sparklet op. Filt, maling på, nye dørkarme. Jeg tror ind i walk-in har vi kun malet, og i køkkenet er der også kun lige blevet malet. Der er så blevet lavet en forsikringssag herinde, fordi at der var noget el, der var ulovligt installeret og sådan noget der. Det var der faktisk også inde på soveværelset. Så soveværelset her, der er jo bare, kan man sige, gipsloft. Så er der blevet lavet walk-in herinde, som egentlig var det optimalt set brugt til at starte med, men så flyttede jeg jo sammen med min ekskæreste. Og så, så lavede vi det der om til walk-in der. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, og det er ikke det, vi skal lave i dag. Det, vi skal lave i dag, det er nemlig, at vi skal se på et loftrum, fordi der skal ske noget magisk deroppe. Her. Der er det, at det er jo køkkenet derinde bagved, der er køleskabet sådan bagved. Det har vi faktisk tænkt os at rykke tilbage, fordi så er det, at vi kan få skab her i stedet for. Fordi så bliver det sådan lidt et større soveværelse, fordi dengang jeg boede her med en kæreste, så var der ikke rigtig plads til, at man kunne være 2 mennesker med det værelse her. Men det kan der godt være, hvis man laver skabsplads her. Så det er planen, samt at køkkenet skal laves på et tidspunkt. Og så er der jo det infamous gamingværelse. Det har I nok set, hvis I har set min setup-video. Det var, hvad jeg har. Hvis I godt kunne tænke jer en setup-video her i 2024 næste år, smid gerne lige et like på videoen her. Og så skriv ned i kommentarerne. Husk at subscribe til kanalen for videoer som dem her, og flere af dem i fremtiden. Fordi at det her projekt her, det kommer til at køre over et par videoer. Jeg kan næsten ikke tease det så meget mere. Vi skal lige snakke om det hele til sidst. Sort troldtægtsloft, sort gulvtæp her, mega lækkert og blødt. Så er der jo igen gjort det samme med væggene herinde. Og så er der sat nye døre i. Det er sådan basalt set det, der er sket. Og man kan sige, det har taget meget tid, det har været ret omstændigt, især fordi du kan ikke rigtig bo her samtidig med, at du laver alt det her. Men det projekt, vi skal lave, mens det er, jeg bor her. Jeg tænker faktisk, at jeg er nødt til lige at få fat på et par kammerater, som ved lidt mere omkring at renovere, end jeg gør. Hvem må det kan være? Hvad i helvede? I det du sendte om. Hvad så? Hvad skal laves? Vi skal lave et projekt, som vi skal hjælpe med, dreng. Det her, det er Nicky Ståhl, det er Dolph, AKA Emil, AKA Coach. Hvad så? Hvad skal laves? Vi skal lave loftrum. Alt det her, det er jo blevet fikset. Jamen, var loftrum, der skal laves? Ja, det er loftrum, der skal laves. Vi er ude. Ej, lad os gå op og kigge på. Alright, boys. Det er herinde. Det er nok så mange, der ved det her. Men jeg fik jo det loftrum her gratis med lejligheden. Og det er betegnet som en etværelses lejlighed. Men der er jo ikke noget køkken eller badeværelse, men det er der faktisk ude på gangen. Fordi så kan man så, der er nogle flere lejligheder, der er eller værelser, eller det her, som man så kan lege ud. Vi skal jo se fuck hele lokalet her. Lige nu ruder der pisse meget, men det er fordi, vi lige skal rute ud. Okay, må jeg sige en ting? Silleben, akustik, sort troldtex. Det er jo min idé, at du sidder og rammer. Hold din kæft. Nu holder du din kæft. Prøv lige, skær lige gulvet. Vi skal se, hvad der er nedenunder. Fordi vi skal i gang med det gulv her. Vi skal ikke bruge det gulv til at være sådan noget. Alt skal jævnes med jorden. Halvt Airbnb, halvt... Nu skal der så bo ind herop. Sammen med os andre nede, så vi skal lave det lækkert og beboeligt. Nej, hvor er det nemt. Plader. Nej, det er det ikke engang. Det er træ. Det er ja, no shit. Godmorgen. Det, jamen, det er da bare... Det er fyrtræskul. Jeg har ikke tid forstand på det. Det er hvad der? Ejendom her, den er jo fra 60'erne af. Så jeg tænker, at det... Der er ikke nogen, der har været oppe og fikse noget siden. Det er pisse fedt. Det er det, vi gør. Vi kører. Men altså, er gulvet i vand der? Ja, det ved jeg sgu da ikke. Har jeg måske betonger ind? Du kan da bare lægge noget vand dernede på. Gulvet, det er lod. Se. Ja, vi kan faktisk lige kigge. Det ser meget godt ud. Ja, det er meget fint. Det er efter bogen. Nå, men gulvet i hvert fald, det tænker jeg, fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave det sådan et næsten hotel-Airbnb-agtigt rum. Så det både bliver sådan lidt porno, fordi igen, det er begrænset, hvad du må lave af ting i en lejlighed. Fordi ellers så går det ikke i harmoni. Men det her, det kan godt være. Du sagde porno. Det er bollerum, det her. Det skal være harmoni, ikke også? Hvis det er nede i en lejlighed herinde, så må du jo godt ligesom have sit eget. Enig. Sin egen ting. Så det, jeg godt kunne tænke mig, det var, at I er elever, så I får ikke en skid i løn. Så det tænker jeg, I fikser. Jeg er fyret. Endnu bedre, så skulle der ikke have noget løn.
Hvad med dig? Jeg er kontanthjælpsmodtager. Okay, så kontanter de hjælper. Det er jeg med på. Den forstår jeg godt. Så gulvet, det laver vi sildeben. Jeg tænker ikke rigtig sildeben. Det er der ikke nogen grund til. Er det ikke? Tager bare noget laminat, klikgulv. Ja, fordi hvad er forskellen på laminat og så rigtig sildeben? Rigtig sildeben, det er rigtig træ. Ja, det er E3, det koster kassen. Laminat, det er bare sådan en lille tynd lag ovenpå. Det vil sige, det er både risfast, slåfast og vandfast. Det er pisse perfekt. Det skal bare være bollerum alligevel jo. Alt til PET skal af. Det ser heldigvis ikke ud til at være noget stort problem, fordi vi har allerede lige lavet lidt forarbejde, og så ridset ind bagved her. Og det ligner sgu bare noget beton. Eller andet. Og så, jamen, så skal vi ligesom have malet, eller spartlet, filtet og malet et væg. Så det er plan med væggene, og så det, at der så tænkte, det var, at det kunne være fedt, og så fordi I har jo I har nok set det, de akustikpaneler, jeg har nede i stuen. Hold kæft, de er flotte, mand. Er det ikke det? Er du sindssygt. Kæmpe flot. Så det tænker jeg, vi kører over hele væggen der, fordi så er det også lidt den væg, du ved, der sådan nok skulle være seng op af, fordi man kører nok ikke seng op af den væg. Det var sådan, at man kørte op ad en skråvæg. Har du aldrig sat seng foran døren? Så kommer der ikke nogen ind? Så plejer jeg at rappelle ud af vinduet, når jeg skal noget. Ja. Det er bare lidt hårdt at kravle op igen. Skal vi kigge på materialer? Skal vi tage i Bauhaus? Lige finde ud af, hvad vi skal have, fordi et sort troldtæppe, det kender jeg jo godt. Det har jeg prøvet før. Akustikpanelerne kender vi også godt. Det er nok bare mere gulv. Skal vi også nok lige have lavet et overslag på, hvad tænker vi sådan cirka, det vil koste? 2,5 max med skruer, så siger vi det også lige lidt til spild. Og, de og så en spray, man. Okay, så loft 2500. Det er jo håndværk, vi er med at gøre med, så jeg ved godt selv ind i mit hoved, jeg lige skal smide dobbelt op. Videre. På det hele? Ja. Overslag. Okay, jeg tror... Er det et væddemål? Skriv det ned under i kommentaren, hvad du tror, at prisen kommer til at blive på det loftrum her, når vi er færdige. Fordi de to drenge der har tydeligvis ikke nogen der, hvad fanden det kommer til at koste. Jeg ved ikke, hvad penge det er. Altså, jeg spiser penge til morgen. Ja, det gør jeg faktisk også. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Skal vi tage Bauhaus? Få kigget på det. Ja, altså, vi skal ned og æde os. Hold nu kæft, mand. Tak for i dag. Nej! Simpelthen. Troldteksten ved jeg godt, hvor vi skal herfra. Vi skal finde nogle gulve. Var det sildebens laminat, vi skal kigge på? Yeah. Ja, lige nok. Jeg siger bare, det kunne være fucking fedt med sådan en jacuzzi deroppe. Jo. Jeg tror også godt, der er plads. Skal vi ikke have sådan en der? Men det er jo nok mere, hvordan man får den op, fordi de der vinduer der, de er ikke... Ej, vi laver bare hul. Ja, i loftet. Ja. Ja. Ingen problem. Og så kraner den ind. Det kunne være sindssygt at have et spag ovenpå. Det kunne altså være varmt. Kan man ikke bygge et vildmarksbag? Jo. Og sauna. Vinylgulv, lige nøjagtigt. Så snakker vi. Wait, er det sådan noget der? Ja, det der, eller det her. Men får man så bare en plade? Nej, du får ikke en plade. Kan vi ikke... Det skal ikke være vinyl. Jo. Nej, det skal være laminat. Hvis jeg sagde, at ikke har vinyl, så skal det jo fuldlimes for helvede. Nej, det skal ikke fuldlimes for fanden. Jo, vinyl, det skal fuldlimes. Hvor meget skal jeg ved? Jeg har lige lagt dem der. Jeg har lagt 200 kvadratmeter, det er fucking lort. Min kanal er fuldstændig smadret efter at lagt det der. Er vinyl? Ja! Du sagde sgu simpelthen, det er laminat. Ja, men det er sgu da det samme for fanden. Nej, det er jo ikke ret tykt, det der. Jo, det er. Prøv at komme og kigge her. Ja, det er 7 mm, eller hvad? Det er lige præcis der, jeg har lagt. Nej, det er jo MDF-pladen, det ligger på din hat. Ja, det ved jeg sgu da godt, men prøv at kigge. Du sagde sgu, at det var en centimeter tyk, jo. Den er 7 mm, det står også lige her, ja. Nå. Med 30 års garanti, simpelthen. Men det ser sgu da meget pænt ud. Men hvad er det så, der ovenpå? Der er en centimeter. Jamen det er det bare sådan noget olie? Nej, der er sådan en tynd lag af, jeg ved ikke, om det er plast eller sådan noget, men du kan se, altså det kan ikke blive ridset. Nej, det er i hvert fald, man kan se, at det er sådan noget plast der ovenpå. Ja, og det er fucking skidestærkt. Ja. Så er det bare sådan noget, vi skal have. Men det der, det er jo for mørkt. Ja. Så alligevel, det er fandme også drenge. Ja, altså, det er fedt det der, men det er bare med i forhold til, om det bliver for mørkt, hvis du vil have de mørke lameller og så, og så sort troldtæk. Jeg kan godt tænke mig, at det var sådan gradvist. Det her, det synes jeg er fucking pænt. Ja, det er rigtig pænt. Ja. Det er så ikke vinyl. Det er laminat. Det er ovenover, det er vinyl. Men hvad fanden er forskellen på, om det er vinyl eller laminat? Fordi det ligner du med bare, om det er sådan, det er bare mere looket næsten. Helt ærligt, så ved jeg ikke helt præcis, hvad forskellen er. Ja, fordi det der bliver for koldt, synes jeg, i farven. Men det er fuldstændig samme princip som det her næsten. Så får du en... Klikker man det bare sammen? Ja, så får du en højre og... Men så klikker man det så sammen som sildeben? Ja, så får du en højre og en venstre side, og så klikker du dem sammen. Og de er nemlig farvekoordinerede. Du kan lige se bagpå her. Prøv at kigge. Hvis du kigger vildt godt efter, så den ene den er blå, og den anden den er grå. Det vil sige, det er en højre og en venstre. Men har I godt nok kun de to farver der? Nej, jeg tror at de får så mange farver. Der er også en anden farve. Og derovre, prøv at se, det der... Ja, det er... Nu begynder vi... De der to der, de ser træls ud. Jeg vil også gå med sådan... Det var også Timberman, vi lå. Ja? Ja. Men er det ikke Timberman, vi så skal have fat i? Igen, skriv ned i kommentarfeltet meget. I tror, at det her rum her, det kommer til at koste, når vi er færdige. Skal vi have noget med? Vi skal i gang med at bestille materialer, planlægge alt muligt andet lort. Det kan vi ikke lige gøre i aften, så det er noget, vi lige gør behind the scenes. Men næste video, der skal vi i gang med loftrummet og splitte det ad. Og så må vi lige se, hvad der er fejl, fordi vi ved jo først, hvad fanden der sker, når vi piller det helt ned og slår det fra hinanden. Så det var alt, jeg havde for den video her. Håber, I nød den. Jeg håber, I er klar på projektet. Skriv noget under, hvad I tror, at projektet kommer til at koste. I ved, hvad der skal laves. Så ses vi med næste video. Peace.